Det er det, jeg siger, Bo. Ægteskab, det er som en antikvitet. Du er dyr at anskaffe, vanskelig at holde ved lige og bekostelig at reparere. Og i øvrigt ikke en krone værd, hvis du vil sælge. Hvad ved du om det, Egon? Du har da aldrig interesseret dig for antikviteter. Nej, vel? Jeg bliver altså nødt til at løbe. Hej. Hej. Hej, hej. Sæt i helvede. Brug din gamle svindler. Kom ind med dig og få et glas. Jeg er temmelig travlt. Sluder. Kom ind og få stive moralen der med en lille en af de skarpe. Ja, tak skal du have. Men... Nu ikke en vegetar. Hvis ikke en vortende brudgom skulle have den sidste olie, så ved jeg sgu ikke, hvem der skulle. Ser du på? I et ægteskab skal man som mand og mand imellem aldrig være bleg for at give efter nu og da. I de små ting selvfølgelig. Skål, knægt. Skål, Olsen. Skål, tak for hjælpen under flytningen. Og med hensyn til pengene, så... Skulle man ikke kunne hjælpe en gammel ven i nøden? Ja, hvis du ser sådan på det, Olsen, så tak skal du have. Hvad? Ja. Ja, jo, der er jo noget, der hedder vennepris. Skal vi sige 300 lige ud? Så er du heller ikke blevet snydt. 300? Du tror ikke, du kan vente lidt, hva'? Ja, der er jo gået en del håndører til de indledende manøvrer, hvis du forstår. Hvad nu, hvis jeg giver dig et kontobeløb nu? En 50'er for eksempel. Så resten i løbet af... Olsen, din gamle rev, du ved, jeg kommer tilbage og betaler, ikke? Skål, du gamle. Skål. Ja, jeg må se, at jeg kommer afsted, Olsen. I kommer og kigger på, ikke? Selvfølgelig. Vi skal da se hele udstyrstykket. Ja, hej. Hej, Bo. Kom, hallo. Nej, hvad med den 50'er? Hvad? Nå, ja. Nå, ja, for satan. Det skulle jeg have glemt, Olsen. Værsgo. Hej. Nej, du. Ja, det er sgu dyrt at blive gift. Ja, altså, du sagde, det kun varede et øjeblik. Nu er det gået over en halv time. Ja. Elsker dig. Kom nu. Du ved jo, far skal tro, Sørensen, han bliver rasende. Ja. Hov, stop, sig den gamle frues navn. Det havde jeg ikke ventet af dig, Bo. Ventet, hvad? Ja, det hører til almindelig god tone her i landet, at man bringer sine forhold i orden, inden man forlader en husstand. Du skylder mig. Jeg skylder dig alt. Jamen simpelthen alt. Hvordan kunne jeg glemme dig i afskedets stund, du som er noget af det mest opofrende og uselviske? Ja. Birgitte, du må lige hilse på min gode, gamle, trofaste ven Meier. Han er det denne verdens mest hjælpsomme og dannede mennesker, hvis omsorg og godhed ikke kender grænser. Farvel, Meier. Kør! Nej, det går ikke. Stop, hjælp. Hvad er der los, Meier? Altså, det er Bo, den har lukket. Jeg tænkte bare at stikke af. Tag nu roligt, lille Meier, knægten skal jo giftes. Rolig, når han skylder for de sidste 4 måneder her. Så slap nu af, Meier. Bo er i gode hænder. Siger faren har penge som græs. Fin mand, ægte havaniser. Mercedes med læderindtræk og hele politiejsen. Klovmænd i krokodille. Tak for oplysningen. Så ved jeg da, hvor jeg kan henvende mig. Vil du ødelægge en ung, håbefuld brudgoms bryllupsdag for sådan en slags småpenge? Jamen, du kun synes, det er et slat. Hvorfor betaler du ikke for det sammen? Ja, så mange penge har jeg sgu da ikke på mig. Så ser jeg ingen anden udvej. Jeg må tale med din svigerfar. Meier, for helvede! Hvis du tæller dem her, så river jeg ørerne af dig. Her, skål. Den er kvitteret. Birgitte! Vi skal afsted. Kom. Karel er rullet op. Nu skal jeg tage den der. Der er en overraskelse til jer på kvisten. De lægger livet. Altså, jeg gav nok vide, hvad det er for en overraskelse, Bo har beredt os. Du skal se, han har nok hældt alle sine skraldepose ud på gulvet til dig, Meier. Det kunne Bo aldrig finde på at gøre imod mig. Eller også har han efterladt sig 600 tomme flasker. Altså, jeg forstår slet ikke, hvor I får alle disse lave tanker om Bo fra. Bo har gjort rent bord efter sig. Selv den skyldige husleje har han betalt jo. Det var pokkers. Nej,
Det må jeg sige. Bo har sans for det effektfulde. Ja, det er næsten synd for Emma. Og så rydelig har jeg. Ja, hvad siger du så, Olsen? Jeg siger, det er smukt. Ja. Egon, vil du? Hvor er døren? Det ser ud som om, den er væk. Ja, det kan jeg nok se. Men hvorfor er den det? Jo, ja, fordi, du forstår, hvad pokker mig er en dør mere eller mindre, der spiller sgu da ingen rolle. Det er noget, jeg afgør. Jeg har ansvaret for husets inventar. Og nu ved jeg det. Det er dig, der har stjålet den. Jeg har ikke stjålet den. Nej. Jeg færre bliver givet døren som souvenirs. Den rummede jo visse minder. Så det siger jeg da, Olsen. Din selvrådighed går snart for vidt. Her i huset er det mig, der bestemmer, om søm og nagelfast inventar skal og må fjernes. Ja, jeg forlanger, at du bringer døren tilbage. Ja, jeg ved ikke rigtigt. Det drejer sig om nogle varer. Varer? Vi har ikke bestilt varer. Det er varer, der er leveret. Nå. Og så var der afhentning af flasker. Tomme flasker, altså. Ja, den er til Bo. En kasse øl 65 kroner, diverse varer ifølge tidligere fremsendte regninger 398, samt pant for flasker 27 i alt 490 kroner. Petersen, jeg skal med det første en af de nærmeste dage personligt selv overbringe på regningen. Ja, tak. Ja, så var det bare pengene. Pengene? Ja, den unge mand ringede for en halv time siden og sagde, at jeg bare skulle tage regningen med, når jeg hentede de tomme flasker. Så ville en af vennerne tage sig af regningen. En gang til, makker. Den kræver sgu både hørebriller og seriesantenne. Jamen, hvad har han da ringet og sagt? At hans venner her i huset med glæde ville lægge ud. Det er jo forfærdeligt. Det er forfærdeligt. Så mange penge, jeg har aldrig set på en gang. Jeg har dårligt nok til bussen på mandag. Hvad med dig, Olsen? Hvad? Mig. Jamen, skal det sige, at jeg ikke kan få mine penge, selvom I er hans venner? Ja, det ser sådan ud, Petersen. Men du kan få en bajer. Egon, vil du? Ja. Ja, jeg skal gerne indrømme, at dengang han ringede og sagde det der med, at vennerne betalte, der havde jeg mine betænkeligheder. For venner af den slags, det finder man da ikke nu om dagen. Nej, sådan er livet. Skål. Skål. Og hør lige et øjeblik, Pedersen. Selvfølgelig har Bo venner. Selvfølgelig, men vennerne har altså ingen penge. Nej, du lægger ud, Maja. Du har penge. Mig? Jamen, gud, jeg har da ingen penge. Har du ikke lige fået penge af Bo? Jo, jamen, det er ikke til at betale købmanden med. Vil det sige, at du vil sætte husets gode rygte på spil for et par 100 kroner? Hvis jeg havde pengene, ville jeg gerne betale. Jamen, det her kunne det jo ikke mine penge. Nej, det er Bo's. Og som bekendt er kreditorerne så er det ligegyldigt. Altså hit med skillingerne. Altså, Bo har stolet på os. I alle tilfælde på os tre, ja. Men vi har ikke pengene. Du har derimod. Men dig kan han altså ikke stole på. Jeg har altid kunnet leve op til mine medmenneskers høje tanker om mig. Nå ja, og derfor var der altså også indfri den tillid, som Bo har næret til dig. Værsgo, Petersen. Som du ser, har Bo stadig sine venner. Der mangler 50 kroner. Nej, ja, hvad pokker, Petersen? Et par kroner mere eller mindre. Der mangler 50 kroner. Tilgiv mig min indiskretion. Men da døren stod åben forleden dag, hørte jeg tilfældigvis, at du fik 50 kroner af Bo. Det havde jeg ikke ventet af dig, Maja. Nej, ikke? Værsgo, Petersen. Ja, så var det kun de tomme flasker. Så du ser, Petersen er her røde og tomt. Jamen, hvad så derinde? Derinde? Nå, det er bare et lille kosterum. I ser ud som om, I har tabt både næse og mund. Hvad er det, I kigger efter? Har i grund ganske god plads. Ja, et dejligt, lyst lokale, lækkert. Jeg hjulpet, at al hans ravelse er kommet ud. Her er først og fremmest blevet fred i huset, og det har vi trængt til længe.
William, jeg skulle hilse fra ismejeriet og sige, at du godt måtte hente ægbakkerne. Mægtig. Og du skal vel også have købt lidt ind? Jeg var ikke klar over, at den var så mange. Mille, jeg har det! Dyrene, Clausen, de sover. Ja, det er også sandt, ja. Ved du hvad, jeg har fået altiders idé. Vi laver terrarium op på loftet. På loftet? Ja, på Bo's kvist. Jeg skal bare have fat i kontrakten. For ifølge tilføjelserne har vi nemlig første ret, når den bliver ledig. Nu gælder det bare om at komme i gang, du. Er det dig, Olsen? Ja, sig mig, skal vi have ægkage til middag? Æggekage, du har da utryggeligt bedt om bøf. Nå, jamen hvorfor står der så 4 millioner æggebakker ude i entréen? Æggebakker? Nå, det er nogen, William skal bruge, når han skal spille guitar. Jeg ved, ja. Klaver spiller man med fingrene og trompet med munden, og guitar spiller man altså med æggebakker. Hold nu op, Olsen. De skal op og hænge på væggen, så de dæmper lyden og giver bedre akustik. Hvad for noget? Ja, det er noget teknisk. Spørg William. Teknisk eller ikke teknisk, en ting er i hvert fald givet. Jeg skal ikke æggebakke op på mine vægge. Hold nu op. Du har da selv været så stolt af, at William har fået musiske interesser. Musikalske, ja. Men æggebakker? Nej, der sætter jeg grænsen. Det er ikke noget hønseri, det her. Det er sgu nok med Clausens zoologiske have. Hej med jer. Jeg har stillet 4 bajer i køleskabet og lagt de 16 pølser på bordet. Vi skal først have dem ved 10-tiden. Gider du, mor? Selvfølgelig. Hvor mange kommer der? Kun 3. Carlos skal passe sin lillesøster. Nå. Hvad skal det sige? Ja, du ved da godt, at William får besøg af sine kammerater i aften. De går på skift. Og så skal de absolut have øl. Ja, øl og en pølse. Herregud, det er da ikke så slemt. Nå, ikke. Jeg ved nok, hvordan det hele begynder, og hvad det sidenhen fører med sig. Så? Hvor længe skal de så sidde her og drikke bajer? De skal spille, og ved 10-tiden, som du hørte, så får de en øl og en pølse. Det er det hele. Kvisten er jo simpelthen skabt til det formål. Kondirum, så skulle jeg ligge deroppe og løfte ben og håndvægte og hoppe på stedet, og hvad ved jeg? Hej. Næh, kvisten du, den skal være spansk gildestue. Ja, så kan vi også bruge nogle af alle de fjollede ting, du altid køber i en eller anden brændert, når vi er på ferie. Spansk gildestue? Ja, sådan en kan indrettes for ganske få penge, og så kan vi holde spanske fester. Spanske fester? Ja. For det bliver da meget nemmere for mig at få dig losset ned deroppe fra, når du har fået lidt for meget, end det var nede i Spanien, hvor du aldrig kunne huske, hvad hotellet hed. Nå, men de spirituspriser, vi har her i landet, tror jeg, Ole, du kan lade den fordel ud af betragtning. Jamen, der skal man også andre fordele. For du ved godt, at når der skal holdes fest her i huset, så er det altid os, der skal holde for. Og hver gang, så skal enten spisebordet eller sofabordet til oppolering på grund af mærker efter brændende cigaretter. Og grammofonen, den skal til reparation, fordi Olsen han har væltet sin øl ned i den. Og hvad ved jeg? Ja, det er selvfølgelig rigtigt, Maden er færdig, dækker du bord? Hvad? Ja, selvfølgelig. Altså, den skal være her i sted. Nej, det kan ikke blive ved med at gå på den her måde. Mille, du vækker dyrene. Undskyld, Clausen. Ja, se nu Hannibal, han kan slet ikke falde i søvn, vel? Og Camilla, hun har også bogen. Det kan ikke blive ved med at gå på den måde. Tror du alligevel ikke, det er bedre at have dem nede i butikken? I butikken? Nej, støjen ud fra porten holder dem jo vågen hele aften. Og Olsens bruttende flyttebil vækker dem mand for tidlig om morgenen. Og nu det tam deroppe. Det er altså ikke nemt at være her lige i øjeblikket, Clausen. Jeg har jo sagt, det hele ordner sig, hvis jeg bare kan finde den kontrakt. Jamen, tror du også, det kan lade sig gøre? Selvfølgelig. Kvisten er simpelthen skabt til det formål, ikke? Sydvendt lys, masser af guldareal, det kan ikke være bedre. Jeg tror også, de andre vil finde sig i det. De skal finde sig i det simpelthen. Ej, er den? Hør blot. Ja, opmærksomheden henledes på, at det til lejemålet henholdsvis erhvervslejemålet henliggende tilhørende sig i tagetagen befindende loftsareal til enhver tid uigenkaldeligt kan inddrages til andet formål, så fremt ingen indsigelse på trods af anden brugsformål har været gjort gældende inden for samme periode, som minimalt udgør den af loven stadfæstede forældelsesfrist for ovennævnte krav. Så fremt samme ovennævnte krav gøres gældende i forbindelse med midlertidig, ja, der har vi det netop midlertidig brug af anden formål. Mille, der er ingen tvivl, det står her sort på hvidt. Så fremt krav gøres gældende i forbindelse med midlertidig brug til anden formål på rette tid og sted. Og det er netop, hvad jeg har gjort, du. Aha, har mit brev til ejendommens advokat. Ja, for dengang vi afstod loftet til anden formål. Kvitteret, modtaget, journal, det hele. Ved du hvad? Nu kan du bare se fjernsyn og høre radio lige så tosset, du vil. Nej, stakkels dyr! Det er William og hans kammerater.
Det burde simpelthen forbydes at holde børn i ejendomme, hvor man har dyr. Pilsner. Bayerske pølser. Sig mig, hvornår skal de have de pølser og alt det der? Dem har de der fået, det er længe siden. For helvede, hvor længe skal det der fortsætte? De holder nok snart op, de har været meget flittige. Det lyder jo ikke ligefrem som Otto Lenton. Eller Tage Lyneborg. Nej, det er sgu svært antydes. Det der er jo ikke en... Nå, det der er jo ikke en larm og spektakel. Så, nu holdt de op, så går de nok snart hjem. Prøv nu at se lidt venlig ud, når de kommer ind for at sige farvel. Sig farvel. Så nogle uopdragende støjsenderne, du. Jeg kender sådan nogen. De tager alt som en selvfølge og blæser på omgivelserne. Gutterne vil lige sige farvel, hvis I ikke har noget imod det. Nej. Godnat, og tak for i aften, fru Olsen. Det var en skøn kartoffelsalat, de lavede til pølserne. Godnat, fru Olsen, og tak for mad. Farvel, fru Olsen. Det var pænt af dem at låne os rigtig porcelæn og glas. Godnat, herr Olsen. Jeg håber ikke, vi har taget for meget af deres nattesøvn. Det var pænt af dem at huse os, herr Olsen. Godnat, og tak for i aften. Farvel, Olsen. Jeg beder om undskyld, hvis der er andre beboere her i ejendommen, der har været generet af vores spil. Godnat, og tusind tak, fordi vi måtte være her. Farvel. Nå, godnat med jer. Jeg skal jo tidligt op og ud med morgenaviserne. Godnat, min dreng. Godnat, William. I spil mig godt, hvis jeg må sige min mening. Tak skal du have. Det skal jeg fortælle de andre. Du, Ellen, ved du hvad, de knægte skal have lov til at spille og øve og alt det der, lige så meget de vil. Er det nu ikke at strække sig lige lovligt langt? Du, jeg har fået en idé. Genial idé. Ja, kvisten, Bus Kvist. Vi indretter den til musikstue med lydforstærkninger, isoleringer og æggebakken og alt det der teknik. Jamen, kan man det? Ja, selvfølgelig kan man det. Jeg begynder straks i morgen tidlig. Jeg tænker bare på, om William er berettiget til at få den. Selvfølgelig. Enhver kan da forstå, at ungdommen skal have mulighederne, mens de er unge. Ingen tvivl om den ting. Nå ja, hvis du mener det. Men ikke et ord til nogen af de andre. Men heller til William. Det skal være en overraskelse. Jamen, Olsen, tror du... Jeg skal lige ned i vognen efter værktøjskassen. Liste. Det var dog besynderligt. Jamen, hvad nu, Clausen? Hvad? Kan du ikke se, der står al uvedkommende adgang forbudt? Ja. Men hvis ikke vi er vedkommende, så ved jeg ikke, hvem der er vedkommende. Hvad er du? Nej, det er meget større, end jeg troede. Ja, det skal nok blive godt, når jeg først får det indrettet. Nå, er det dig, der lister rundt? Og hvorfor, om jeg må spørge? Lister. Der er jo en grund til at trampe rundt. Og jeg har jo altid været indstillet på at tage hensyn til mine medmennesker. Hvornår er du begyndt at tage hensyn? Og hvad skal du bruge den værktøjskasse til? Shh, Maja, du vækker alle de andre. Ja.
Men nu kan det snart være nok med al den trafik op og ned ad trapperne. Jeg spurgte, hvad du skulle bruge den værktøjskasse til. Strengt taget kan jeg ikke se, hvad der rager dig. Men hvis du endelig vil vide det, så kan jeg betro dig, at jeg skal banke vinduesrammerne i køkkenet og skabslårene sammen, inden det falder helt ud. Ja, selvom det helt naturligt bør påvile visse verdener i den slags ting. Hvad har man ellers det? Jeg skal måske også færdigsere dine gulve og tømme dine askebæger. Nej, Majer. Jeg skal nok ordne det hele selv. Ja, så er jeg i hvert fald sikker på, at det bliver gjort ordentligt. Det skib, det kan han altså ikke tillade sig. Shh. Luk lige døren ind. Ja. Nå, du skal måske hjælpe Olsen med at reparere køkkenvinduer og skabslåger. Hvad? Ja. Ja, det skal jeg netop. Ja. Hvad skal det betyde? Det er jo livsfarligt. Det er mig, og jeg skal fandme nære noget andet. Nej. Dyrene, de kan ikke tåle den støj. Olsen. Hvad fanden laver du her, Olsen? Ja, hvad med dig selv? Hvad rager det dig? Ja, hvad skal det antræk betyde, Egon? Og hvad er det der, Olsen? Ja, hvad med dig og værktøjskassen? Hvad? Jeg har retten på min side. Jeg har papir på det. Vi andre har sgu da også papir på vores lejemål. Ja, men ikke retten til at holde dyr. Det kræver autorisation. Vi har Williamans kammerater. Ja. Simpelthen tænk, hvorfor tror du, regeringen og Folketing render rundt og støtter ungdomsinitiativer fra? Hvad? Giver tilskud til sporens remiser og kælderlokaler. For at du skal komme regne med dine krybdyr og slanger og sige, dyrene skal også være her. Dyrene har ret til at være her. Ja, i naturen. Men skulle du ikke på et fiskhammer i Amagergade? Jeg insisterer på min ret til at indrette loftrummet her til terrarium, til padder, krybdyr og slanger. Slanger og padder. Du må have roller på loftet, mand. Jeg bliver ikke en tomme. Der skal være spansk gildestue, siger Karla, og væggene skal være okseblødsfarvet. Jeg fastholder min første ret til udnyttelse af tagetagen, og ingen af jer skal forhindre mig i det. Det er da for galt, Clausen. Her skal æggebakker på væggene, ja, og lydillusion. Hvad foregår her? Så ikke her stod adgang forbudt for uvedkommende. Jeg forlanger som ejendommens lovlige viseværk, at I omgående forlader loftet. Du forlanger overhovedet ikke noget, Maja. Nej, det er en privat sag, som kun kan afgøres ved hjælp af sund fornuft. Og en ting er sikkert. Hverken du eller dine livsfarlige brædder, eller dine skide skilte har noget som helst med sund fornuft at gøre. Jamen her er adgang forbudt for uvedkommende. Netop! Og er der nogen, der er uvedkommende, så er det dig. Nej, Olsen. Det finder jeg mig ikke i. Det bliver indberettet på allerhøjeste sted. Nej! Lygno. Godmorgen, Maja. Morgen. Der er lige en enkelt lille sag her. Ekspres og anbefalet. Til mig? Ja. Og så skal du lige skrive her. Sådan. Ja. Hvem må det kan være fra mig? Tak. Morgen. Morgen. Advokaten. Hvad er nu det for noget? Ja, kan man lige se. Olsen, Clausen, Egon. Spansk gildestue. Ha! Musikstue. Ha! Terrarium. Stans i den gamle frues navn. Her skal hverken være spillestue, eller spansk gildestue, eller planetarium. Jeg har lige modtaget ekspres fra administrationen af den gamle fruesbo, at der til øjeblikkelig indflytning er indstillet en ny lejer. Det var pokkers.
herved skal man meddele dem, at den nye lejer overtager lejligheden straks, hvor ved øvrige rettigheder og præferencer midlertidigt bortfalder. Man skal samtidig anmode dem om at yde den fornødne hjælp og sørge for, at de på ovennævnte adresse sig befindende etagemeter bringes i forsvarlig stand. I det lejeren agter at bese det lejede snarest med høj agtelse deres. Hvad så med de stakkels dyr? Og kan I så se at komme i gang? Men hvad? Ja, for du skal ikke regne med mig. Du kan selv passe dine åndsfærdige lejre. Jeg er garanteret en af Sagførens håbløse bekendte, som er blevet sluset ind foran en masse udhungrede stakkels mennesker, der står uden tag over hovedet. Ja, jeg kender slagsen. Altså, Olsen, jeg forlanger, I fjerner jeres svineri angående. Jeg har pligt til at sørge for, at den nye lejer får de bedst tænkelige forhold. Og kom så i gang. Ja, så travlt har vi vel heller ikke, lille mand. Jo, for her skal være anstændig og Se mig, med hvilken ret blander de dem i mine dispositioner? Jeg er ejendommens vicevært og lovlige repræsentant. Ja, men jeg er altså den nye lejer. Enkefru Hammerstedt. Hammer? Dagmar Hammerstedt? Den gamle fruesvigerinde? Ja. En slægtning.